Så sidder vi her med Mads Mikkelsen. Mads, første gang i 3 år, du er til en stor pokerturnering. Har du lagt nogen strategi her for i dag? All in. Ej, jeg fornemmer, at alle spiller tight, så jeg har tænkt mig en lille smule aggressiv på starten. Jeg sover mig penge. Hvordan er det at være tilbage sådan, og skulle til at spille poker igen? Jeg elsker Budapest. Det er dejligt, det er godt. Jeg har jo spillet lidt poker med drengene, men nu er der store penge på spil her, og så slår jeg til. Det er en Unibet Open. Har du lagt nogen plan her for i dag? Jeg har ikke lagt en skid planer. Jeg er forberedt, jeg er veludvildet, jeg har mediteret, jeg har sovet igennem og spist dejlig mad, og jeg er klar. Nu er det jo lidt tid siden, vi sidst var ude at spille en Unibet Open. Har du holdt form ved lige ved at spille lidt på internettet? Eller hvad? Jeg øvede hele den anden. Nej, det har jeg ikke. Hvad hedder det? Jeg har ikke haft tid desværre, men... Jeg har spillet lidt på nettet, øvet mig, og så har vi holdt sådan nogle turneringer af sådan interne drengene her og sådan noget, ikke? Øvet mig lidt. Men jeg er klar. Så står vi her med Christoffer Emo og Joachim Olsen. Og Christoffer, nogle planer for, hvordan spillet skal gribes an i dag? Udover Stefan. Den skal jeg gas. Joachim? Jeg gør bare alt, hvad Christoffer han gør. Altså, jeg kigger bare hele tiden op på Christoffer, fordi han er professionel pokerspiller, så gør jeg bare, hvad han gør. Så. For lige at vende tilbage, Joachim. Første gang, du var med på Team Unibet Pokernyhederne, det var faktisk tilbage i Budapest for et år siden. Og der var du lige ved at komme i penge. Der var Dan Reichlin, der slog ud. Han er ikke med den her gang. Hvad har du af forventninger til dig selv? Jamen, jeg er jo ked af, at Dan Reichlin ikke er med, fordi så havde jeg måske selv fået muligheden for at slå ham ud. Men vi må nok erkende også, at for holdet er det jo et hårdt tab, for den her og den har klaret sig bedst. Men så må vi andre tage over, og jeg føler mig i hvert fald klar. Så jeg er fuld af fortrøstning.